Hey folks, jeg er Kasper fra Filmgutten. Så har jeg været igen en tur i biffen, og denne gang der har jeg set den nye danske gyser-thriller Englebørn, som er instrueret af Peder Pedersen. Det var en forpremiere til Blod i Weekend, og det var en film. Den handler om det her barnløse par, som flytter ind i en lejlighed, og hvor der begynder at ske mystiske ting og sager. Så sådan en lidt en klassisk med haunted house fortælling. Det er en fordi lige pludselig om natten her, der er man finder sådan ud af at det her, eller det er ingen spoiler som sådan, men de flytter ind i et hus, som er hvor der er blevet slået en masse børn ihjel. Og meget altså faktisk lidt virker lidt inspireret af hvad hedder det, af hele Dagmar Overby, hvad hedder det, hændelsen den gang, den danske seriemorder der. Og hende her kvinden, hun hører en masse barnegråd om natten. Og sådan lidt, jamen, hvor kommer det fra? Det kommer fra, om det kommer fra loftet, og hun kan sådan ikke rigtig placere det her barnegråd, men problemet er, at der er ikke nogen børn i nærheden, og hun er sådan selv, sådan lidt psykisk presset af ikke at have børn, men så hører det her babygråd der, det er rigtig hårdt for hende, og hun er meget hun er meget påvirket af det, og manden, eller hendes mand, kæreste, mand tror jeg, de har ikke det sådan bedste forhold. I starten der er det meget sådan, at hun rigtig gerne vil have et barn mere med ham, men så sker jo nogle ting, som gør, at de glider lidt fra hinanden og sådan noget. Så det er sådan lidt, den ligger op til sådan en rigtig klassisk haunted house film. Og det der er problemet med den her, det er, at den leverer på ingen mulig måde. Englebørn lover en rigtig, rigtig masse ting. Den ligger op, altså den har hele det her haunted house vibe til sig, eller over sig. Og den er... den formår faktisk, altså den formår nogle steder sådan at være forholdsvis creepy. Og det der simpelthen, jeg har aldrig i mit liv, eller det har jeg sikkert nok, men jeg var bare virkelig vred, da jeg kom ud fra den her film, fordi det payoff, der er til sidst, det er så uforløst, og man sidder bare sådan og tænker, nej, det kan ikke passe, nej, det er ikke rigtigt. Og jeg var sådan helt... Jeg var virkelig... Jeg havde det virkelig sådan, da det blev revealet, og jeg sådan sad og kiggede, og jeg var bare sådan, for helvede, jeg går i seng. Jeg var tosset, og bare sådan, det her kan I simpelthen ikke være bekendt. Det var så uforløst. Det var så... Jeg var simpelthen bare sådan... Det mener I bare ikke, det her, men det gjorde de, og derfor så, jeg har ikke sådan super meget ellers, jeg kan sige, altså skuespillet var fint, hende der havde hovedrollen, hun var sådan norsk i det, eller ikke norsk, altså hun var nordmand, eller nordkvinde, eller nordperson, det ved jeg sådan set ikke, hun var fra Norge, og klarede det egentlig fint, og nogle af skuespillerne, eller flest af skuespillerne, det var, ja, jo, altså, det var ikke toplistet eller noget. Det der er problemet der, det er, der var sådan noget Q&A bagefter, og der fortæller de, at manuskriptet er blevet skrevet om rigtig mange gange, sådan lidt som om de startede sådan med sådan en historie, valgte at gå over i noget andet, men hvad skal det så være, og sådan noget, og hele den der har dem frem og tilbage med, altså hvor skal de hen? Filmen har været langt undervejs, og det er bare sådan, and boy does it show.
Det virker som to det virker som sådan to halve film, der er sat sammen, simpelthen. Og problemet er, at det er bare uforløst. Jeg var vred, da jeg forlod biografen og bare sådan tænkte, okay, jeg skal ind og se en anden film nu her, fordi det her, det kan, nej, det kunne jeg ikke engang, fordi det var vist den sidste forestilling den dag. Jeg var bare sådan, åh mand, jeg går hjem, jeg går i seng, slukker lyset, vågner aldrig igen. Jeg vil sige, at Englebørn, den får premiere her, om ikke så, eller her sådan lidt senere på året, og som der var nogen, der sagde, jamen, når man ser den igen, så er der sådan andre ting, man lægger mærke til. Ser den igen? Are you fucking kidding me? Not in a million years. Ikke selvom jeg blev betalt for det. Englebørn er en film, som man roligt kan hoppe ind over. Og jeg prøver at høre, det skal lige siges. Jeg er meget, meget, meget stor fan af at støtte dansk film. Det er jeg virkelig. Jeg vil rigtig gerne være med på at sørge for, at der kommer flere danske film i biograferne, altså også som ikke er store produktioner virkelig. Men skal man kigge mod en filmmager, som virkelig kan lave film, så er det fandme Kasper Juhl. Kasper Juhl ved, hvordan der skal laves. Altså han har kraftedeme styr på sit shit, styr på sit håndværk. Selvom det er undergrundsproduktioner, han kan satme skrue en film sammen, som går lige i bjælmegulvet og lige er et gedigen los i løgposen. Og det hjælper så selvfølgelig også, højt af, at han har top fantastiske skuespillere. Altså Mie Gren er stadigvæk i min optik en af de bedste danske skuespillerinder, vi har hjemme. Så nu skal det selvfølgelig ikke handle om Kasper Juhl, selvom jeg kunne lave et helt indslag med, altså om, hvor fantastisk jeg synes, den mand er. Og jeg glæder mig i øvrigt til forhåbentlig snart at se hans nye film med Blodsuger. Reklame? Nej, men Englebørn, den er, hvad skal jeg sige om den? Den eksisterer. Så den burde blive sendt til himmels som en lille engel. Det var bare det. Beklager det, hvis det lige blev lidt negativt det her, men jeg kan ikke engang med min mest positive mine finde noget positivt at sige om Englebørn. Jo, måske igen, der var lige et par enkelte creepy scener her og der, men med det payoff, så føles det simpelthen som bare en ubetydelig prut i glemselens evige hav. Det var bare det. Kan I have en god dag alle sammen. Til vi ses lige pludselig. Hej hej.